Nej. Jeg vil anbefale en bog, jeg lige har købt, der hedder Små eksplosioner, breve fra Josef af Cecilie Lol-Gjort. Jeg har faktisk ikke læst så meget af den endnu, men indtil videre er jeg utrolig glad for, hvad jeg har læst. Jeg sad og kiggede på, hvad skal jeg læse op af det. Altså, det er jo en god måde at anbefale at læse noget op, så I kan danne jer altså eget indtryk. Men jeg vidste ikke helt, fordi det er sådan, når man sidder og læser de her tekster, så synes jeg, at man får sådan en indre oplevelse. Eller det er meget sådan, man læser teksterne flere gange, kommer dybere ind i det. Men nu har jeg valgt to tekster. Så jeg har ikke lige øvet mig, men jeg tænkte, det er en del af punk-rock-stilen. Den er udgivet på forlaget Spring, og lige nu er der tilbud på den, så normalt koster 148 kroner, nu koster den 48. Så jeg vil anbefale det. Og bogen er sat op som en masse breve for en, der hedder Josef. Så de har den her form. Jeg læser to stykker. Kære Cecilie, jeg bor i et værelse. Det hænger så højt i luften, at svalerne altid flyver lavt, set fra dets perspektiv. Gulvet er af træ og splintrer op i mine fødder som flygtende brudstykker. Nogle gange er jeg forkølet og ligger i sengen, til lyset forsvinder udenfor. Så ligger jeg lidt mere. Du efterlod din bluse, da du gik herfra, og den ligger i kommoden hele tiden. Jeg tænker på, om du fryser i den lille top. Hvis man ikke klippede sine negle, ville de vokse i rotationer rundt om sig selv, så man ikke engang kunne bruge dem til skrigende lyde på grønne tavler. Men det gør også ondt, og så bliver man hvid på fingerspidserne, hvis tavlen er beskrevet. Ligesom da jeg knedede din øjenskygge af, og du blev næsten enåret. Jeg kaldte dig pirat, og du slog mig med en hånd fyldt med lange, patentlige negle, som var hvide, ligesom lig eller lam eller kold, kold snevær. Din Josef. Da-da. Og så det her kan jeg også lige. Kære Cecilie, i fængslet besøger du mig gennem trammerne. Vagten siger, at vi skal forholde os i ro, og vi forholder os med flere lag hud mellem os og ham. Trammerne skriger, siger jeg. Kan du høre det? I, altså en masse i'er. Du siger, at det måske er en myg, der er faret vild. Du siger, at skrig er træer uden græne, eller græne uden et træ. Her er blygråt og udsigtsløst, og på gulvet er også solen indfanget i lange rektangler. Det er fængslet, der leger ramme. Dets træer binder sig sammen. Dets træer, det er så trammerne, binder sig sammen for oven og for neden. Det ser klaustrofobisk ud. Jeg tænker, at alt bliver rektangulært, hvis man skriver den ned. Nogle gange, når jeg bliver træt bag øjnene, flyder skriften ud over sine rammer. Det ligner små mennesker, der falder ud over verdens kant. Da du går, slår jeg ud i et hovedløst skrig. Din Josef. Det vil jeg bare anbefale. Og hej.